Jeg serverer pizza. Ja, okay. Og hvad laver de gutter så? De er døde. Du har sgu lige skudt dem. Hov. Oh. Hvad? Hvad? Ja, du skal nok ikke... Hvad? Jeg ved ikke, hvad han snakker om. Han er sådan helt ud af skide. Det er sgu min gutter. Du skal nok ikke tjekke growth sheet. Nå, vi skal også videre. Farvel, gadedreng.